I de sidste 15 år har jeg været med til at lave Stella Plejes, og et af de hovedområder, som vi har meget fokus på, er sådan noget som sådan noget så kedeligt som rengøring. Og hvorfor lige rengøring? Hvorfor er det vigtigt at sætte fokus på? Det er mega, mega vigtigt at sætte fokus på, fordi hvis vi nu afleverer en park eller en klub, eller hvor vi nu holder events henne, hvis vi afleverer det fuldstændig fyldt med skrald og svineri osv., så får vi simpelthen ikke lov til at benytte de her områder igen, som vi får stillet til rådighed. Så det er rigtig vigtigt for os at have det her fokus på rengøring, og vi sørger meget for os at informere alle vores publikum omkring det. Og hvordan gør I det? Jamen, vi bruger blandt andet selvfølgelig vores program, hvor der er store skraldespande, hvor der står pick up your trash. Og vi har sat store skilte op rundt omkring på træer og skraldespanden, og deler rent faktisk også små affaldsposer ud til folk, når de kommer og køber ind i vores boder osv. Så det er mega, mega vigtigt for os som eventarrangører at gøre det her.